with me down. Go with me down. Welcome ladies and gentlemen, a Mercedes. Det er nødvendigt, at man lige kigger sig i dagslys. Fordi hvis man bare står og lægger makeup ude i spejlet om morgenen der, så kan man altså godt komme til at se rimelig fastelavnsrigsagtig ud. Så det er super vigtigt, at man altid tjekker i dagslys. Feel the sorrow and all the pain. Trying to create tomorrow, be happy for this day. I'm getting obsessed and feeling a mess. Then I thank God as remind me I'm blessed. See, we're all afraid. It is human, forgetting what you're made of, thinking that you're losing. Hit the snoozing, headache from the boozing. Know it's you who's choosing and refusing the responsibility. Hvis ens øjne de altid løber i vand, så kan man faktisk lægge et lille trick, at man kan lægge sådan en lille klat vaseline lige herinde. Altså, ja, herinde omkring. Og så burde de ikke løbe vand. Jeg tror ikke, det er noget, man skal gøre hver dag, men hvis man står og skal se lækker ud i lang tid, og det blæser. De er jo ret lange, de her, ikke? Og så ideen er bare, at man skal ligesom have en vippe til at sidde ligesom fra midten af pupillen, når man kigger lige ind i spejlet, og ud. Og så skal man lige huske, man skal ikke bare lige sådan dele mascara med sine veninder. Fordi de kan eventuelt på et eller andet tidspunkt have haft øjenbetændelse. Og så kan der sidde nogle bakterier i mascarabørsten, så har altid dine egne i tasken. Og så kan man altid lægge et ekstra lag mascara, men man skal selvfølgelig lige passe på ikke at hive vippen af. Så hvis man ligesom holder sådan lidt oppe over, som holder lidt fast, så kan man godt gøre det, uden at den falder af. Så lipgloss, det skal man heller aldrig, og læbestift skal man heller aldrig dele med sine veninder. Fordi hvis det er nogen, der har forkølelsessår, så kan der også være bakterier i. Og det er noget, du har resten af livet. Så det skal man ikke gøre. Man skal da ikke stå og prøve sådan nogle lipgloss nede i magasinet. Together we realize what we brought. Forensically determined that my aura needs to reckon. You see my energy's uncertain with my esteem. I will be flooding into the amethyst I fade. Purple chasm made my way. I am writing a new day and doing everything I say. I will not speak to your smallness, a destruction of the fear in us. Ændre hovedet lidt, sådan derovre her. Det er top underholdning, det er flot. Reflection of the me. Use your energy.